I forsøget forbrænding i dyr prøvede vi at undersøge, om en hamster, det vil sige pattedyr, forbrænder mest fedt eller kulhydrat. Så vi anbragte hamsteren i sådan en kasse her, og prøvede at måle, hvor meget ilt, hvor meget O2 optager hamsteren, og hvor meget CO2, hvor meget kuldioxid danner hamsteren i løbet af et par minutter. Det er vigtigt for, at forsøget går godt, at alle de her forskellige lukninger sidder meget tæt, så der ikke kan komme ilt udefra, og der ikke kan slippe CO2 ud af kassen. Den teoretiske baggrund for forsøget ligger i, at respirationen eller forbrændingen af kulhydrat, for eksempel glukose, kan opskrives med det her reaktionsskema. Og der er forholdet mellem, hvor meget CO2, der bliver dannet, og hvor meget O2, der bliver forbrugt, det er 1. Det kan du se på koefficienterne. Og her kan det være relevant at fortælle, hvorfor skal der være koefficienten 6 foran begge stoffer. Forbrænder man derimod fedtstof, ja, så bliver forholdet mellem CO2 og O2 lavere på grund af de andre koefficienter, der indgår i et reaktionsskema for forbrænding af et fedtstof. Så for at finde, hvor meget CO2, der er dannet, så kigger vi på, hvor meget den røde kurve her er steget, og det bliver målt i ppm. Og O2-forbruget kan vi se hernede. O2 falder, og det bliver regnet i procent. Så vi regner simpelthen ud, jamen, hvor meget stiger den ene, og hvor meget falder den anden. Regnet ud herop, og der er forskellen, og hvor mange procent falder O2 med. Og det ganger vi så med 10.000 for at få samme enhed, altså få det her ppm, som er op ved CO2'en. Og så dividerer vi dem med hinanden for at få det her forhold, som man kalder den respiratoriske kvotient, altså forholdet mellem, hvor meget CO2 bliver dannet, og hvor meget O2 ilt bliver brugt. Så ifølge vores forsøg er det altså 0,9, og det tyder på, at hamsteren, som vi har brugt, hovedsageligt har forbrændt kulhydrat, da 0,9 er tættere på 1 end 0,7.